goddag igen, og velkommen til den her tur rundt i regionen. Jeg tror, at mange af jer derude er ligesom jeg vokset op med at høre om de store problemer, der er med befolkningen på kloden. Vi bliver flere og flere, og hvordan skal vi kunne brødføde alle sammen? De sidste nye tal viser, at der er sket skift, at det er ligesom ved at stagnere, og at man kan se et fald i befolkningstallene. Og hvad betyder det for et land som Danmark, et lille land? Hvordan får vi hænder nok til at udføre alle de opgaver, der er? Er det AI, kunstig intelligens, robotter, eller skal vi håbe på, at folk har lyst til at komme herop og bo i vores lille land? Det skal vi høre meget mere om nu, fordi at ude på Dansk Arkitekturcenter har de jo de fantastiske morgen-events om tirsdagen, der hedder Morgendag, hvor man sætter et par personer i stævne og får en lille snak om, hvordan kan vi løse tingene? Og det er alle mulige emner, der bliver belyst den her gang. Så hvad betyder det for et land? Hvad betyder det for København? Hvad betyder det for Danmark, hvis der er færre og færre, der bor her? Så lad os gå ud og blive meget klog på det hele. God fornøjelse. God morgen og velkommen til Morgendag. Jeg hedder Lars Finbo Møller, og jeg arbejder her i Dansk Arkitekturcenter. Hvor skal vi bo og arbejde, når befolkningen skrumper? Sådan lyder overskriften på det her arrangement, og det er lige, hvad den gør. Altså befolkningen skrumper, siger Rune Lindahl Jacobsen, hvis der altså ikke sker noget drastisk med fertiliteten, indvandringen eller levealderen. Og der var også en overskrift i Politikken i marts, som lød, vi står over for samfundsændringer, som de færreste forstår. Og det var lige præcis den i øjnefaldende overskrift, som var anledningen til den her morgendag. For hvad kommer det til at betyde for den måde, vi planlægger vores byer og vores samfund på? Indtil for nylig, der havde jeg egentlig selv et indtryk af, at overbefolkning og medfølgende overforbrug var et af vores samfunds største udfordringer. En af klodens største udfordringer, faktisk. Nu er det så det omvendte problem, at vi måske meget snart kommer til at mangle mennesker. Hvad kommer det til at betyde for os danskere og for Danmark? Det er der nok i virkeligheden ikke særlig mange, der kan svare på. Men med os har vi Kaare Dybvad Bek, der er udlændinge- og integrationsminister. Kaare, du har også en fortid som boligminister og som en indrigsminister. Og du er også forfatter til bogen Udkantsmyten, der taler provinsen op. Og til De lærtes tyranni, som taler de faglærte og ufaglærte op. Og for nylig til Arbejdets land, der taler arbejdet op. Du har altså en bred viden og en masse holdninger, og man kan også sige, at du har det, man kunne kalde for privilegerede udsigtsposter som minister for forskellige områder. Så jeg har også spurgt dig, om du ikke kunne tænke dig at være her bare som Kaare og ikke som minister, fordi så forestiller mig, at så kan du tale endnu mere frit og åbent og på tværs af de forskellige ressortområder, du har haft ansvar for. Og det vil du sikkert gøre alligevel, for det takkede du uanset ja til. Og det kan også godt være, at du tager ministerhatten på undervejs. Det kan du bare gøre, som du vil. Det er helt fint. Vi er her bare for at blive klogere. Vi skal ikke træffe nogen beslutninger her på scenen. Og der er ikke engang valgkamp i fremtiden, så det bliver rigtig fint. Rune Lindahl Jacobsen, du kan også tale frit. Du er professor ved Syddansk Universitet, og det er du i epidemiologi og i demografi, biodemografi faktisk. Du er blandt andet ekspert i fertilitet og levealder og aldring. Og du er derfor også rigtig god til at lave befolkningsfremskrivninger. Og det er lige præcis det, det skal handle om i dag. Tusind tak til jer begge to, fordi I vil være med. I har jo meget forskellige baggrunde, og I ved noget om meget forskellige ting, og det er lige præcis det, der er så spændende. Det kan være, at I også lærer noget den næste times tid. Det håber jeg. Planen det er, at vi lige om lidt så indleder vi med, at Rune fortæller om sin forskning om befolkningsudviklingen, og så reagerer du på det, Kaare. Og så drøfter vi, hvad det kan betyde for indvandring og udlændingepolitik, og for centralisering og urbanisering og byudvikling og huspriser, forhold mellem by og land, arbejdsstyrken og velfærden. Og jeg kan godt fornemme, I kan fornemme, at det er ambitiøst. Og for vi har endda også tænkt os at tale lidt om, hvad vi som samfund kan og bør gøre ved det. Der er jo rigtig nok at tale om, og vi når helt sikkert ikke det hele, og hen mod åbning, der åbner vi også op for spørgsmål fra jer publikum.
Lyder det ikke godt? Jo. Åh, godt. Altså. Jamen så, Kåre, så kan du faktisk bare lige læne dig lidt tilbage, hvis du har lyst. Fordi så lader vi som annonceret dig starte, Rune. Hvad er det, din forskning om befolkningsudviklingen i Danmark viser? Ja, så grunden til, at jeg lavede den her fremskrivning, som viser, at vi har den her meget faldende befolkning i Danmark over tid, faktisk sådan, så vi om tre generationer kun vil være 2 millioner tilbage i Danmark. Det var for at vise, at vi havde et problem med at reproducere os selv. Det var sådan, at fremskrivningen den gik ud på, at vi holdt alting konstant. Så vi lod som om, at vi lukkede grænserne, så der ikke var nogen, der kom ind. Der var heller ikke nogen, der fik lov til at flytte ud. Og vi blev ved med at dø, som vi gjorde på det tidspunkt, da jeg lavede undersøgelsen. Og så kan man så se det her meget store fald. Det reflekterer, at vi har svært ved, eller vi kan ikke reproducere os selv med de facilitetsrater, vi har. Det gjorde jeg for at gøre opmærksom på det, at det er et problem. At vi er afhængige af at få den arbejdskraft, vi har brug for udefra, og fordi at vi har nogle ændringer også internationalt, der gør, at det vil blive sværere og sværere på længere sigt. Alt det her det hænger selvfølgelig sammen med vores velfærdssamfund, så det hænger sammen med, at vi jo skal have ressourcer til at brødføde den del af befolkningen, som ikke brødføder sig selv. Og i Danmark der er det op til, at man er 22 år, så brødføder man ikke sig selv, og fra 60-årsalderen brødføder man sig ikke sig selv. Og det har noget at gøre med alle mulige forskellige forhold. Så altså dem, der er mellem 22 og 60 år, skal brødføde de andre. Så det var grunden til, at jeg lavede den her hypotetiske befolkningsfremskrivning. Og hvad er det, den viser? Jamen, den viser, at vi har den her faldende befolkningstal, og det er specielt de unge, eller det er de unge, som der bliver færre og færre af, og samtidig med, at vi jo så jo godt ved, at livealderen stiger, så har vi en øget del af befolkningen, der er ældre, som vi skal kunne hjælpe, dels i omsorgssektor, sekundær og primær sektor, når det er, at de har behov for det. Så det er velfærdssamfundet, jeg taler ind i forhold til det her. Klima, det er en anden diskussion, og den kan man også tage i forhold til befolkningstilvækst. Ikke? Det var jo nogle vilde tal, man blandt andet kunne læse i den her Politiken-artikel, og i alle mulige medier sidenhen, for du har fået meget opmærksomhed siden det kom frem. Det var blandt andet, at vi, hvis man fastholdt de der parametre, som du nævnte, som tre generationer er vi kun 1,99 danskere. Kan du ikke fortælle om, hvad er det så for nogle forbehold, der er? Hvad er forudsætningerne, og hvad er egentlig realistisk, når du kigger ind i krystalkuglen? Ja, altså forbeholdet er jo, at der ikke er nogen indvandring, og heller ikke nogen udvandring. Vi ved jo, hvert år bliver der for eksempel adopteret børn til Danmark. Det udgør en tilvækst, ikke? Vi ved også, at hvis man kigger på, det kan man gøre, gå ind på Danmarks statistiksbank, og så kan man finde befolkningspyramide, og så kan man se, når man ændrer tiden frem efter, hvad der sker, og så kan man så se, at der kommer en bule blandt de her 19-28-årige. Det er fordi, der er en hel masse, der indvandrer i den alder. Så man siger, der kommer de til. Det er jo så den arbejdskraft, vi skal bruge. Ikke? Og det er jo ligesom, det der var forudsætningen, det var, at det ikke skete. Mm. Og det gør det jo stadigvæk, heldigvis, kan man sige. Ikke? Fordi hvis vi ser på, fra 1967 har det været sådan, at vores fertilitetsrate har været under det bærende niveau på 2,07 i Danmark. Det er lidt afhængigt af, hvor man er hen i verden, hvor højt det skal være. 2,3 på verdensniveau skal der fødes af børn per kvinde. Ikke? Det er 2,07 i Danmark. Det har været under det. Og der kan man så se, at selvom der har været det, så er vi jo faktisk blevet flere og flere. Og det er vi dels, fordi vi er blevet ældre og ældre. Altså, at vi lever længere, end vi gjorde før i tiden. Og så fordi vi har haft indvandring, der har kunne supplere ind i befolkningen. Vi vil jo kun være omkring 5 millioner i dag, hvis det var, at vi ikke havde haft indvandrere, efterkommere og deres børnebørn. Ikke? Mm. Så hvad vurderer du, Rune, der det realistiske scenarie? Fordi det var jo nogle antagelser, som hvis vi lukkede grænserne, og det gør vi jo ikke. Hvad tænker du om fremtiden, hvis du sådan skulle være realistisk? Jeg tænker jo, at der vil være et faldende selvproduceret børnesal. Og jeg tror også, det vil være sværere at konkurrere om den her arbejdskraft internationalt, fordi det er hele verden, der har den her lave fertilitetsrate. Mm. Så også mellemindkomstlande og selv lavindkomstlande er der et drastisk fald i den her fertilitet. Ja. Og derfor tænker jeg, nu begynder der at være, og nu ved jeg godt, at Danmark er et forholdsvis lille land på størrelse med Seattle, ikke? Så det er jo ikke sådan, at vi
det er den store mængde, vi har behov for, men stadigvæk så vil der være en konkurrence om den gruppe af mennesker, som vi kan være interesseret i, især hvis de skal være højt uddannet osv. Altså forud for det her, så har jeg jo også gået ind på Danmarks Statistik og kigget, hvad de skriver om fremtiden. Og de siger, at befolkningen vokser frem mod 2070. Der bliver vi 6,5 millioner mennesker, altså nærmest en halv million mennesker mere i Danmark. Og der er også en anerkendt forskningsenhed, der hedder DREAM, som laver befolkningsfremskrivning. Og de siger, at allerede 2040, der er vi 274 flere danskere. Det passer jo ikke helt overens med dine tal. Nej, men i den DREAM-model, vi har kommunikeret med DREAM, så vi ligesom har justeret vores forventninger. Og Marianne Frank Hansen, der står for den gruppe her, der laver de her forecast, de har justeret deres forecast, eller deres prognosedannelse. Og det her bygger på en forventet fertilitetsrate på 1,9, som er det er ikke noget at blive justeret i de beregninger, eller den befolkningsfremskrivning, de har lavet. De forventer også, at indvandringen er den samme. Og det er det. Og det gør jo så, og plus at vi jo så har den stigende middellevetid, vi bliver ældre og ældre. Det gør jo så, at vi vil få den her stigning i befolkningsantallet. Men vi samarbejder nu med DREAM, og der kommer også nogle justerede tal, så at det her overvurdering af fertilitetsraterne bliver ligesom justeret. Der var en række artikler i efteråret, der handlede om de her fejlagtige prognoser, og det gjorde faktisk, at vi tog kontakt til DREAM, og de tog kontakt til os samtidig, helt tilfældigt. Og så fik vi en idé om, hvordan vi kunne gøre det her bedre. Der kommer et nyt forecast. Der kommer nye justeringer nu. Godt. Måske skal du også lige nævne, hvor mange børn får en kvinde i Danmark i dag? Vi får 1,459 barn per kvinde i dag. Ja. Eller 1,5 barn per kvinde i dag. Ja. Og der er, store regionale forskelle, kommunale forskelle, og der er også forskelle i, hvornår man får børn. Der er faktisk en stigning, fortalte du mig lige herinde. Hvis man er oppe i 40'erne, var det sådan, du sagde? Ja, 40 plus. Så i 40 pluserne får faktisk flere børn tidligere? Ja, i næsten alle kommuner. Der er en gruppe der, man kan satse på. Hvad hedder det? Kan du ikke rise op? Hvornår kan vi mærke konsekvenserne her? Er det næste år, så begynder det med at falde? det ved jeg ikke, om det er næste år, det begynder at falde. Det tror jeg ikke. Nej. Jeg tror, at vi om 20 år begynder at se konsekvenserne. Både, jeg mener faktisk, at vi til dels allerede ser nogle af konsekvenserne. Ja. Og det handler jo hovedsageligt om børn. Altså og om børnehaver og om skole- og uddannelsessektor. Og der tror jeg, at inden for de næste 20 år, der vil vi se nogle effekter på det, medmindre vi er i stand til at tiltrække studerende udefra. Nu kommer der jo nogle reduktioner i tilgangen til de højere uddannelser på bacheloruddannelsesniveau, ikke? På 8% plus den demografiske profil, eller der bliver lagt ind i beregningen for tilgangen. Ja. Det er ret interessant, det første gang, det er sket, tror jeg, i Danmarks historie, at man har taget demografien ind og brugt det til at lave et politisk incitament. Det er ikke vedtaget endnu. Skal jeg lige sige. Men jeg har læst forslaget, det er ret interessant, at demografien nu er en del af det. Og det synes jeg allerede afspejler det her med, at man godt ved, at der vil komme et faldende børnetal, eller optag på universiteterne. Ja, men først og fremmest er selvfølgelig børnehaver og skoler, og uddannelse af pædagoger, uddannelse af folkeskolelærer osv. Ja, og det der er med det her, det er jo, at det påvirker alle mulige emner og ministerområder på kryds og tværs af Danmark. Jeg skal nok vende tilbage. Jeg tager lige lidt mere til Rune, så har vi et godt grundlag at tale ud fra. Fordi noget, der er centralt, det er det internationale perspektiv. Også fordi det er i virkeligheden ikke nyt, det her med den lave facilitet i Danmark. Det nye er, at det ikke er en dansk ting, eller det er noget, der spreder sig. Kan du ikke også lige tegne det store billede? Hvordan er det med hele kloden og fertilitet? Jo, man kan sige helt overordnet, så hvis man tager FN-områderne, det er godt at bruge, dem kan vi forholde os til, så er der kun to områder i verden, hvor vi har plus på fertilitetsraterne. Det ene er Oceanien. De består af 32 millioner mennesker, så der er ikke så meget at gøre godt med der. De har en på 2,35. Og så er der Afrika, hvor de har en plus på, eller de har 4,3 barn per kvinde i 2023. Og der skal man lige være opmærksom på, at det er kun det, man kan ligesom kalde, det hedder Sub-Saharan på engelsk, ikke? Men Centralafrika, der har det her store plus. Alle dem, der ligger udenom, har også et lavere antal.
Og det, som man også skal tale til her, det er, at det faktisk også falder. Det er også faldet drastisk i Afrika fra 7 for omkring 15 år siden til de her 4,3 nu. Så det er ikke, vi kan forvente, at det falder yderligere. Ikke? Så det er ikke bare en ting for højindkomstlande, det her med lav fertilitet, det er? Jeg undskylder, jeg afbryder dig, Lars. Ja. Så vil jeg lige fortælle, i Europa, som jo ligger tæt på os, der er det sådan, at hele Sydeuropa har en meget, meget lav fertilitetsrate. Italien ligger lavest på 1,26, det kan jeg ikke lige huske deromkring. Spanien er faktisk lavere. Spanien og Italien og Grækenland har meget lav fertilitetsrate, og Frankrig har en, der er lidt højere, 1,7 nu. De har traditionelt altid ligget højt. Og så har vi ellers alle de andre lande, som ligger sådan lidt plus minus det, som vi selv ligger på. Vi ligger højest i de skandinaviske lande. Så vil jeg sige, Norge, Sverige og Finland, de ligger lavere end os. Tak skal du have. Hvad hedder det? Ikke bare, det er et globalt ting. Hvorfor er det i Europa og også i Asien og Nordamerika og Sydamerika? Hvorfor får vi så få børn? Kan man sige noget om det? Ja, det er svært at sige noget om det, hvad det er for nogle faktorer, der spiller ind i forskellige lande. Hvis vi tager sådan et land som Sydkorea, hvor de har den laveste fertilitetsrate i verden, der hedder 0,71 barn per kvinde. Forestil dig, at der forsvinder befolkningen. Ikke? De er 62 millioner. Der kan det jo være sådan noget med de kvinder, der står for alting i hjemmet. De har faktisk brugt 2.000 milliarder dollars på siden 2005-6 stykker på at lave incitament til, at befolkningen skulle få flere børn. Det vil sige, at de har givet dem penge, gaver og alt muligt andet. Men kvinderne vil det ikke, tænker jeg. Det er en god grund, ikke? Fordi så er deres karriere slut. Så skal de gå derhjemme med børnene. Ikke? Det kan være et eksempel på en ting, der har haft indflydelse der. Ja. Jeg tror, det er nogle helt andre faktorer, der har indflydelse i Danmark. Og vi ved faktisk ikke, hvad det er. Der er rigtig mange forskere, der kommer ud nu og siger, det ved jeg. Det hænger sammen med det her, eller det her. Sociologerne siger, at det er sociokulturelle faktorer, ikke? Og biologerne kommer og siger, at det er miljøfremmede stoffer. Men vi ved det ikke, så det bør vi faktisk undersøge. Aha. Ja. Og så bare lige sådan lidt afrundende med den her intro. Hvad vurderer du, det her kommer til at betyde for Danmark? Jeg tror, det betyder, at vi kommer i øget konkurrence i forhold til at få den arbejdskraft, vi har behov for. Hvis fertilitetsraten vel og mærke bliver ved med at være så lav, den kan jo faktisk også falde lav mere. Ikke? Så at vi skal være attraktive for den arbejdskraft. Og så tror jeg, det er ret væsentligt, at vi fokuserer på, hvad er det for en arbejdskraft, der er lettest at få fat i. For der er ikke nogen grund til at prøve at konkurrere med de højst uddannede, hvis vi kan lave dem selv. Mm-hmm. God pointe. Så man kan sige sådan en status på det her, så det her med den lave fødselsrate, det er der egentlig ikke noget nyt i. Sådan har det været siden 60'erne. Vi har været afhængige af indvandring siden da. Ellers var vi kun 5 millioner mennesker, måske endnu færre. Er der også noget, der kunne tyde på, har du fortalt mig tidligere? Ja, det er lidt svært at gøre op. Men det er der ikke noget nyt i. Det nye er, at i resten af verden er fertiliteten også rigtig lav. Og den der indvandring, vi har været afhængige af, kan vi ikke regne med, bliver ved med at komme i fremtiden. Ja, det tænker jeg. Vi kommer i en øget konkurrence, fordi de andre behov for det. Og så kan det jo også være, at der er biologiske faktorer, der spiller ind. Ja, lige præcis. Hvad siger et par i verden har svært ved at få børn? Det er også en faktor. Kåre, uden indvandring, så falder befolkningstallet drastisk. Hvad tænker du om det? Og hvad tænker du om alt det, Rune siger her? Det er fantastisk spændende, altså først og fremmest. Men jeg tror, når man har taget det hele ind, så er det store spørgsmål jo, før man går videre, det er jo, om det er et problem, at der bliver færre borgere i Danmark. Jeg har selv en baggrund i regionaludvikling og har arbejdet sammen med kommuner, som vidste, de havde faldende befolkningstal, blandt andet på Sydsjælland, Lolland Falster. Og der synes jeg, eller det var bare min oplevelse som fagperson dengang, at de kommuner, der havde bedst ved at håndtere den situation, de var i, var dem, der erkendte, at de havde et faldende befolkningstal og indrettede deres kommune efter det, i stedet for dem, der forventede, at hvis de lavede en ny buskampagne, eller hvis de på en eller anden måde sådan satte nogle reklamer op, eller et eller andet, så ville der lige pludselig strømme til med folk, der flyttede til nordfra. De havde meget svært ved at håndtere de forventninger, og det synes jeg måske også nu, havde Lone Frank i Weekendavisen i fredags, synes jeg egentlig et meget godt forsvar for, hvorfor at det ikke nødvendigvis er en katastrofe, at man bliver færre borgere. Jeg synes, det er relevant i hvert fald at starte med at spørge, hvad er problemet? Er det et problem, at vi er 4 millioner danskere, for eksempel, om 50 år? Det ved jeg ikke nødvendigvis, om det er. Altså, det synes jeg i hvert fald er vigtigt. Og så tror jeg, det næste at sige, det er, her er vi inde ved det, der kan lave fuldstændig omvæltende forandringer af vores samfund. Altså, den
sidste store, meget samfundsforandrende, nærmest fredelige revolution, vi har haft, det var introduktionen af velfærdsstaten i 60'erne. Velfærdsstaten bygger idémæssigt ikke på et marxistisk grundlag, men bygger på to svenskere, en sociolog, der hedder Alva Myrdal, og en økonom, der hedder Gunnar Myrdal, som er gift, og som skriver en bog, der hedder 34, der hedder Krise i befolkningsspørgsmålet. Og det handlede om, at svenskerne i takt med, at de fik større velstand, at især arbejderklassen fik mulighed for at træffe flere valg selv, at man ikke var bundet til sit arbejde, så begyndte man at få færre børn. Så i stedet for, at man fik 5 børn, som ikke var unormalt, når man boede på landet i Sverige, når man så flyttede ind til byerne og blev ansat på almindelige sådan ansættelsesvilkår, så fik man 1 eller 2 børn. Og så siger man, hvordan kan vi indrette et samfundssystem, som kan aflaste familierne for den risiko, det er at få børn. Og så finder man frem til, at man skal have et sundhedssystem, som er finansieret kollektivt. Man skal have mange flere og meget bedre boliger. Man skal have daginstitutioner, hvor børnene kan blive passet, sådan, så kvinderne også kan gå på arbejde. Og alt det, som vi i dag kender som, man skal have sikkerhed for, hvis man bliver arbejdsløs, alt det, vi kender som velfærdssamfund, det bliver udviklet på ryggen af en krise, man har i befolkningsspørgsmålet i Sverige i 30'erne, som vi også overtager og introducerer i Danmark lidt senere end dem, men dog efter samme skitse. Men det var, fordi man konstaterede, at hvis man skulle nå de sociale fremskridt, man havde stillet i udsigt, altså det, at man skulle have større lighed i samfundet, det, at der skulle være lige mulighed for folk for at få noget ud af deres liv, uanset hvad for en baggrund de kom fra, så blev man nødt til at sørge for, at man udnyttede de ressourcer, man havde. Altså svenskerne puttede det op på den måde, at de sagde, jamen problemet er jo ikke, at der er for mange borgere i Sverige. Problemet er, at der er for få til at drive den jernmalm ud, som er i vores bjerge. Og nu er det jo sådan lidt klassisk og industriel måde at se det på, men det er jo ikke anderledes i dag, at hvis man ønsker at udvide økonomien, jamen, så skal der selvfølgelig være flere mennesker, som er i den. Men dengang var det båret af, at man vidste, at den sociale fremgang, man havde sat i gang i 20'erne, og som bevægede sig langsomt fremad på basis af de organisationer i arbejderbevægelsen, som drev det, at den kunne kun fortsætte, hvis man også havde det befolkningsgrundlag, som man havde behov for. Det vil jeg gerne, eller det vil jeg i hvert fald bare gerne lade stå ukonkluderet, om det også er tilfældet, hvis vi ser på Danmark, sådan som det er i dag. Om det nødvendigvis er en betingelse for vores velfærdssamfund, og den lighed, som også kommer ud af det, at vi har præcis det samme antal borgere, som vi har nu, eller om vi godt kan få det til at ske, også med færre borgere, end der er i dag. Og så synes jeg, der er noget interessant også ved den dynamik, vi har i vores offentlige debat, hvor at den ene måned kommer der, synes jeg, nogle meget interessante opgørelser over, hvad forventer vi, der er af befolkninger, og vi er alarmeret over, at nu falder det. Og så kommer der en opgørelse fra, jeg tror, en tænketank, som siger, jamen, der vil være langt færre jobs i fremtiden, fordi det bliver automatiseret. Og så er vi også alarmeret over det. Men hvis begge ting sker, så burde vi jo være glade, fordi så passer det jo nogenlunde sammen. Ikke? Altså, jeg tror også, vi skal prøve at bare også tage lidt luft ind, før vi sætter den store alarm i gang. Ja. Det lyder også fornuftigt, og du spørger helt åben, er det overhovedet et problem? Det vil du gerne forstå. Altså, det synes jeg umiddelbart, der er noget, der tyder på, at det godt kan blive, eller det er i hvert fald nogle ting, vi skal forholde os til. Du nævner, altså, hvis ikke der bliver flere børn, så behøver vi i hvert fald ikke at planlægge flere vuggestuer og børnehaver. Det er noget, man skal tage højt for. Men vi kommer måske også til at mangle arbejdskraft og til at understøtte velfærd. Og når man kigger rundt, du er selv optaget af provinsen og de steder, hvor det har været svært, og hvor der har været en form for afvikling. Det er jo både surt og ærgerligt, fordi der mangler kroner og øre i kommunekassen. Det giver sådan et ærgerligt billede ud af til en ærgerlig identitet, en selvforståelse, hvor det går ned ad bakke, ting lukker, købmanden lukker, arbejdspladser lukker. Det er jo ikke fedt at være sat et sted, hvor man afvikler, tænker jeg umiddelbart. Nej, det er det overhovedet ikke. Og man kan sige, at da vi for 10 år siden eller 8 år siden begyndte at se, at nu steg befolkningstallet, det var jo sådan tit sådan en nyhed, der kom, både landstækkende og lokalt. Nu steg befolkningstallet i Guldborgsund, eller på Bornholm, der nåede de over de 40.000, som giver borgmesteren en højere løn, så det var også rigtig godt, men hende der sad der fik den samme, men sådan for den næste, og det er jo meget fint, men sandheden er jo ned under det, at der er sket en forskydning i den befolkningssammensætning, man har, især i provinsen, hvor man traditionelt har haft rigtig mange med udenlandsk baggrund, i hvert fald siden 60'erne, 70'erne, i hovedstadsområdet, i de sjællandske provinsbyer, i de store byer, i Jylland, Trekantsområdet, Aarhus, Aalborg, Odense også, der har man haft stor gruppe med udenlandsk baggrund. Nu begynder det at være definerende for udviklingen. Jeg var i Ringkøbing Skjern Kommune og holdt oplæg. Deres befolkningstal af danske statsborgere er faldet med 5.000 på de sidste 15 år, men deres samlede befolkningstal er faldet med 1.500, fordi der er kommet
så mange, som har udenlandsk baggrund. Gruppe som rumænere for eksempel er gået i bare den ene kommune fra at være cirka 50 borgere med rumænsk pas til at være cirka 1600 borgere på de her 15 år. Så der sker en forskydning, hvor man i alle også kommuner, min mor var både i Stor Hedinge i Stevns Kommune, og det var sådan, når man gik ned ad Algade der, så var det virkelig altså klassisk Korsbæk det hele. Der var ikke nogen, der lignede nogen, der ikke kom fra Stor Hedinge. Og der kan man se i dag, jamen der har man store grupper i Stevns Kommune med 200-300 polakker, 200-300 fra Syrien, som også er en del af billedet. Der sker en udvikling, og jeg laver bare lige en reference til Københavns Kommune også, fordi det er ikke bare en udkantsting. København oplevede også, at flere 100.000 flyttede ud fra slutningen af 50'erne og så årtierne frem, og det efterlod jo en by i knæ på mange måder. Men jeg vil skynde mig videre, fordi vi kunne bruge en hel time på at tale om det hovedet er et problem. Der er i hvert fald nogle ting, man skal være opmærksom på, hvis vi kigger ind i den fremtid, tænker jeg, at vi er enige om her på scenen. Og så er der jo tre veje, hvis det er noget, vi vil gøre noget ved. Vi kan enten producere flere børn, som du siger, eller vi kan øge indvandringen, eller der er jo selvfølgelig også den der mulighed med at indstille os på at skrumpe og gå sådan lidt proaktivt til det. Kåre, skal der flere indvandrere til Danmark? Jamen, der kommer flere til Danmark nu, end der i næsten alle andre år forud. Men man kan sige, at billedet er ændret i forhold til, hvordan det måske var i 80'erne og 90'erne. Så er billedet i dag, at vi får rigtig mange til, der kommer for arbejde, og de kommer først og fremmest fra europæiske lande. Den klare topscorer over opholdstilladelser, som bliver givet i det ministerium, jeg har ansvar for, det er Rumænien, som kom med 8.000 sidste år, og så Polen med 6.000 og Tyskland med 6.000. Så det er sådan et billede af, altså det er sådan, når man lægger dem sammen, så er nogen på størrelse med Skive eller Haderslev eller Frederikssund, som kom fra de tre lande, som er topscorer. Og jeg forstår pointen om, at der kommer færre, altså der også er færre, der bliver født andre steder i verden, og det er jo en reel problemstilling, men fra min udkigspost i hvert fald, der ligner det ikke, at vi har en udfordring med at få folk til at flytte til Danmark for at arbejde. Altså vi har utrolig gode muligheder for at rekruttere. Uden for Europa er vi begyndt at få rigtig mange indere, der kommer. 2.000 kom der sidste år, de har en gennemsnitsløn på små 600.000, så det er jo ikke folk, der kommer for sådan at trykke lønningerne ned i bunden af arbejdsmarkedet. Så jeg anerkender, at der er en etisk problemstilling i at sige, hvad er Danmarks rolle i verden? Altså skal vi være dem, der tager arbejdskraft, som for eksempel er veluddannet fra Indien? Altså har vi lyst til at være den type af nation? Det synes jeg er en helt fair diskussion, men jeg tror, at den nøgterne konstatering er, at Danmark ligger helt oppe i toppen af de lande, som der er andre, der har lyst til at flytte til. Altså, der er nogen, der i Europa, der er højere end os, måske Norge eller et par andre også, men generelt så har vi nemt ved at tiltrække folk. Der er to ting, der er centrale, hvis vi ikke skal skrumpe, og det er fødselsret og indvandring. Hvad kommer det til at ske med fødselsretten i fremtiden, Rune? Jamen, altså, det er jo ikke til at vide. Nej. Men mit bud det er, at vi holder en forholdsvis lav fødselsrate, og den vil selvfølgelig variere op og ned, men den vil ligge under det bærende niveau. Ja. Så vil jeg lige sige, at det der er problemet med, at vi bliver færre i befolkningen, er jo, at der er en uligevægt i forhold til dem, der er i arbejdsstyrken, og dem, der ikke er. Så det skal i hvert fald justeres, hvis vi ligesom skal kunne sikre, at folk kan blive behandlet i sekundær og primær sektor, og at de kan få den omsorg. For det vi ser nu er jo faktisk en potent voksende antal sengedage på hospitalerne i sekundær sektoren. Det koster. Og uligevægt, betyder det, vi er mange ældre? Det er mange ældre, ja. Ja, og der skal vi, ja nemlig. Ja. Og der skal vi jo så føre en hel masse midler eller ressourcer hen. Og penge er ikke ressourcer. Penge er bare en fordelingsnøgle. Vores pensionsopsparing er fordelingsnøgler, ikke? Til hvordan vi kan få, eller hvor meget vi kan få af ressourcerne. Så det er det, jeg italesætter. Og så ser jeg det også på længere sigt. For det er rigtigt, at lige nu, der ser det jo sådan set ikke så slemt ud. Men det kan jo godt være, det gør om 30 år. Så der er et længere perspektiv i det, ikke? Fordi jeg tænker, mine børn, ja. Deres, ja. Når de skal på, have omsorg osv. Og så vil jeg gerne sige, at jeg er helt enig med Kåre i, at der kan sagtens være en masse teknologiske løsninger i det her. Altså vi ved, at AI-revolutionen er i fuld gang. Vi ved ikke, hvilke konsekvenser det har. Mange taler om den. Den er interessant. Det kan være, at den kan løse nogle af de her problemer. Vi ved også, at robotter og andre tekniske hjælpemidler kan hjælpe os i forhold til det her. Min for den historiske forståelse er, at mennesker har altid fundet på noget, hvis de havde et problem. Ja. Og langt hen ad vejen løst det problem. Godt med en optimist. Så det er ikke, fordi jeg tror, at verden går under. Mine børn ikke bliver behandlet, når de bliver syge som ældre.
Men to ting er centrale. Fødselsraten på den ene side, hvis vi ikke skal skrumpe, og indvandring på den anden. Og vil du ikke lige opsummere, hvad kommer til at ske med indvandring i fremtiden? Ingen kender fremtiden. Men jeg skal faktisk også lidt spørge for Rune, det er til hans prognoser. Ja, det vil jeg gerne vide. Jamen, jeg tror, der kommer til at være flere, der kommer fra udlandet. Altså, de sidste 5 år har vi fået ca. 150.000 udlændinge, der har fået opholdstilladelse i Danmark. De cirka 35.000 af dem er ukrainere. Men ellers så er det en bred vifte af især europæiske lande, som kommer til Danmark. Det behøves man jo ikke. Hvis ikke man lige arbejder i politik eller i sådan mediebranchen, så kan alle jo se det ude på det arbejdsmarked, der er i dag. Hvad enten man arbejder på et sygehus, eller man skal bestille en øl i København, eller hvor man er henne, jamen, så oplever man jo, at der er rigtig mange udlandske medarbejdere rundt omkring. Og det fylder mere og mere, det tror jeg også, det kommer til at fortsætte med. Og den krise, der er, man kan sige, en ting er nu nemlig Ringkøbing Skjern eller Stevns og sådan nogle kommuner, der har været faldende befolkningstal, men udfordringen er jo også i Københavns Kommune, at man jo har et minus i antallet af folk, der flytter. Altså der er flere, der flytter ud af kommunen, end der flytter til. Og det er jo, fordi der kommer udenlandske medarbejdere også, og som jo typisk bor, eller i hvert fald en stor del bor heromkring, en stor del bor i private udlejningsboliger. Og det ændrer også med noget af den dynamik, som der er. Jeg tror bare, jeg har svært ved at se den der meget store udfordring for vores sådan indvandringsprofil, og jeg tror også, uanset, eller det er så i hvert fald for at svare på, som der er et problem, jeg tror, vi sådan, som land eller som kultur har godt af at diskutere, hvad det så, der skal til for, at vi kan få flere børn, også selv, altså, og hvad er det for nogen? Fordi jeg tror, der er noget af det, der kommer ud af en ubalance, som er opstået i takt med, at vores uddannelsesbillede har forandret sig, og at flere kvinder bor i de store byer og tager lange uddannelser, og flere mænd bliver boende i mindre byer og måske har kortere uddannelser. Og jeg tror, vi har svært ved at erkende, at det er sådan. Og jeg tror, vi synes, at vi har lyst til, at det skal være på den måde, at vi danskere ligesom finder hinanden i sådan parforhold, og så får vi børn, og så er det ligesom den der, sådan, jeg tror, der er en eller anden søgen efter den harmoni, som ligger i det, og det tror jeg, man på et eller andet tidspunkt bare skal erkende, at det ikke er der, og så være pragmatisk i forhold til, at hvis kvinder, som bor i byerne, måske ikke har fundet en partner, der har lyst til at få børn, så skal det være nemt og meget tilgængeligt. Og på samme måde, hvis mænd bor i landdistrikt, der måske har fundet en kæreste i Asien eller andet sted, så skal det også være nemt for ham at få den ægtefælle til Danmark, selvom de kommer fra Filippinerne eller Thailand eller andre steder. Perfekt. Så jeg fornemmer en vis åbenhed over for, at der faktisk godt må komme flere indvandrere i fremtiden. Og så er du også inde på, at du må gerne reagere på, hvis du... Nå, nej, nej, det er jeg ikke uenig i. Det er jo det, der sker. Ja, også, løbe, så ja, og så er du også lige inde på, og det var jeg faktisk lidt varsom med, og min kone, som sidder her, sagde, husk det feministiske perspektiv, hvis jeg stiller det her spørgsmål. Hvordan gør vi det mere attraktivt at få børn? Jamen, det skal jeg nok huske, fordi nu har jeg læst de to Myrdaler der, og de deler ligesom befolkningspolitik op i en fascistisk befolkningspolitik, som er, at man giver tilskud til, at folk får børn. Altså det betragter man som udemokratisk, fordi det ligesom er bare et spørgsmål om, at der skal fødes nogle børn, som kan arbejde, eller som kan blive soldater, eller som på en eller anden måde sådan kan understøtte romantisk. En fascistisk politik. Og så har man en demokratisk befolkningspolitik, som handler om, at man skal skabe fælles institutioner, som aflaster folk fra den risiko, der er ved at få børn. Og det vil sige, det er jo det, som vi så har kendt som velfærdssamfundet, men jeg synes egentlig, den distinktion holder op til i dag, at målet er jo ikke bare at sige, du får en check, hvis du får et barn. Målet er at sige, hvordan håndterer man det pres, det er, nu har jeg også selv børn, og ikke for at skulle åbne sådan en mental load-diskussion, men det er da klart, det er da et pres at have børn med alle de ting, som følger med. Hvordan sørger man for at aflaste folk for dem inden for en demokratisk ramme? Altså det synes jeg er interessant. Og det er vi jo umiddelbart ikke lykkes helt med. Vi er i hvert fald ikke kommet op på de 2,07, som der skal til for, hvis det vil vedligeholde det med egen hjælp. Har du også budt, Rune? Ja, yes, jeg vil sige, en af de ting, som jeg har lagt mærke til, det er, at min generation, der også er Kåres generation, har i tale sat, at det er svært at have børn. Det ved jeg, det har fortalt mine børn. Det er også svært at have børn. Det er ikke bare en dans på roser. Det gjorde mine forældre ikke. Jeg tror, der skal bygges noget bro imellem det, at det er svært at få børn, og så det her fuldstændig fantastiske, når man holder sit første nyfødte barn i hænderne, hvor alt andet er ligegyldigt. Det bliver det vigtigste i ens liv, ikke?
at bygge den bro. Det er noget, som Søren Siebe har i talsat, lederen af Fertilitetsklinikken inde på Rigshospitalet, og jeg mener, han har en pointe i det. Så det er altså noget, der ligger lidt ud over det, vi ellers har snakket om. Udover det, er jeg fuldstændig enig med Kåre i, at det handler også om at finde ud af, hvorfor er det, at vi ikke får de børn, og så lave nogle skabe nogle muligheder, der gør, at det er muligt. Men jeg mener, vi først skal finde ud af, hvad er det, der gør, at vi ikke får de børn. Så vi ligesom sætter ind de rigtige steder, så at I som beslutningstager kan finde ud af det. Men Rune, må jeg spørge, fordi jeg læser den opgørelse, der var fra Danmarks Statistik for nylig, sådan, at det er egentlig ikke fordi, at dem, der får børn, får færre børn. Det er fordi, der er færre, der vælger at få børn. Ja. Jamen, det er godt. Fordi så er det jo vigtigt, at man ikke fokuserer på, om man skal have sit tredje barn eller fjerde barn. Så er det jo vigtigt, at man fokuserer på, hvad er det, der gør, at folk helt lader være med at gøre det. Helt enig. Der er altså også det, du snakker om økonomiske incitamenter. Det har man prøvet rigtig mange forskellige steder i verden. Det har ikke virket. Det økonomiske incitament, når vi har jo ligesom, hvad vi skal bruge af varme, mad og så videre, ikke? Så vi vil jo gerne have mening i vores liv, tror jeg, generelt i den danske befolkning. Og der handler det ikke så meget om, at vi får nogle penge, og så kan vi få et børn, den fascistiske tilgang. Så det er altså ikke mig, der kaldte det fascistiske. Jeg refererede Gunnar Myrdal. Ja, og der kan jeg ikke lade være med at tænke på nogle forslag, der er kommet for nylig, og så kan man blive lidt angst af sådan en politiker. Ja, nej, det er ikke folk kaldet de andre. Det vil jeg da være med at snakke med om. Nu drejer jeg det lige lidt ind på, hvad kommer det til at have af betydning for vores samfund. Tiden iler jo her, og byudvikling og huspriser og sådan noget, der er du jo på hjemmebane. Og du er som boligminister og medarbejder By og Havn også i øvrigt, og det er måske et meget, meget godt sted faktisk egentlig lige at gribe den, fordi jeg har læst Københavns Kommunes seneste kommuneplanstrategi. Og som bliver til en kommuneplan, og som udsætter rammerne og retningen for, hvordan byen skal udvikle sig de næste 12 år. Og deri står, at Danmarks Statistik forventer en samlet vækst på 100.000 indbyggere i hovedstadsområdet frem mod allerede 35, hvor halvdelen skal bo inde i Københavns Kommune. Hvad nu, hvis det går som Rune siger, og der slet ikke kommer den her vækst? Skal vi så droppe Lynetteholm, Østhavn og alle de der store initiativer, vi har fokus på, og som skal være byens redning med de skyhøje huspriser? Eller hvad tænker du, det her gør, sådan lidt generelt ved huspriser og byen? Jamen, hvis der bliver færre borgere, så løser vi jo problemet med de billige boliger, fordi så bliver de boliger, der er her, jo billigere. Mm. Altså, hvis der ikke, det kan man jo se. Efterspørgsel. Ja, det kan man jo se i Nakskov, at når der er færre, der har lyst til at bo et sted, så falder boligpriserne. Så det vil jo på sin vis løse noget af det, som jeg har brugt meget tid og meget af min vågentid på at finde ud af, hvordan man kunne gøre noget ved. Skal vi så stoppe med at bygge også? Nej, det synes jeg ikke nødvendigvis. Altså, jeg kan godt forstå, at man fra et både fra et klimaperspektiv og også fra et økonomisk perspektiv kan føre et argument for at lade være med at bygge. Men lige nu er der jo en overvægt af folk, der gerne vil bo centralt i hovedstadsområdet. Og så længe der er det, så presser man jo boligpriserne op. Altså, så det synes jeg ikke. Det synes jeg ikke er en god idé at gøre. Og du tænker ikke, hvis vi risikerer at stå med en masse tomme boliger og bygninger, som der ikke var behov for? Nej, det tror jeg ikke, fordi der er stadig en volumen i befolkningen, som er ret stor, og hvis vi gør det, så kan man jo få, ligesom i gamle dage i Nordvestkvarteret, så kom kunstnere jo ind i gamle værksteder og sådan noget, så kan man jo få sådan nogle gamle Blackstone-boliger, hvor folk kan komme ind og lave atelier og sådan noget. Hvis det er, at der bliver for meget til over, så bliver det gentrificeret, og så kommer der nogle andre, der bor der lige. Jamen, længe, det, ikke? Så har du sådan en cyklus på en 20 års tid. Perfekt. Hvad med, hvis vi kigger ud over resten af landet? Centralisering, urbanisering, forhold mellem by og land, de små steder, øerne og så videre. Mm. Er det noget, tænker du, hvis vi nu siger, at nu siger du selvfølgelig, at der kommer flere indvandringer i fremtiden, måske bliver det ikke så slemt, men hvis vi lige vil antage, at vi skrumper, er det så noget, man kan og bør og skal gøre som stat eller kommune? Jeg tror, man skal understøtte de områder, hvor man kan se, at der. Altså, jeg tror, udviklingen kommer til at være enormt ulige, også i de mindre byer. Altså, jeg tror, hvis du tager et område som Kalundborg, for eksempel, hvor man har annonceret den største enkelt anlægsinvestering. Femern Bælt er større, men når man ikke regner Femern Bælt, så er den største anlægsinvestering i Danmarks historien, det er Novos nye anlæg i Kalundborg. Og der tror jeg, der kommer til at være udvikling. Der tror jeg, at man fra statens side skal understøtte, at der også er mulighed for at tage uddannelser, at der er mulighed for at skabe et miljø der. Men det er klart, at der er andre steder, hvor der ikke er den økonomiske motor. Og der kommer det til at være færre, der kommer til at bo. Jeg tror så,
sådan politisk, at det er enormt vigtigt, at vi sørger for, at der er den service i sundhedssystemet og andre steder, som gør, at man ikke bliver mindre værd, fordi man bor et sted, hvor der måske er lidt færre borgere. Men jeg tror, at erhvervsstrukturen, og det ved vi jo heller ikke, hvordan den er om 50 år, men den er enormt betydningsfuld for, hvordan det her kommer til at gå. Altså, når Ringkøbing Skjern Kommune er gået fra 50 til 1600 rumænere, så er det jo ikke fordi, at rumænerne kommer på grund af havet eller klitterne eller sådan. Det er jo fordi, der ligger nogle virksomheder, som er enormt konkurrencedygtige, og som ansætter de her borgere, som så flytter til. Ja. Så på trods af en potentielt faldende befolkning, så skal man ikke tænke i centralisering og samle de funktioner og virksomheder og mennesker, der er tilbage? Altså, jeg tror ikke, det er så nem politisk beslutning at træffe, at vi siger, at så er det Fyn, der må blive affolket og lagt ud til biodiversitet. Sådan tror jeg ikke, politik fungerer, men det er klart, at det vil jo nok ske sådan, som vi også har set over de sidste 30 år, at befolkningen forskyder sig. Men jeg synes også, bare det er vigtigt at sige, at jeg har kæmpe respekt for den videnskab, som Rune er i, og bruger også selv meget tid på at prøve at forstå det, men det er også bare super svært at forudse, hvordan tingene udvikler sig. Altså, da jeg blev ansat i By og Havn, det var 27. august 2008, 2 uger før finanskrisen startede, der havde man lavet en befolkningsfremskrivning fra Københavns Kommune og Danmarks Statistik, der sagde, at der ville komme 10.000 flere borgere de næste 10 år. Altså i det hele 1.000 mere om året. For det var det, man havde set indtil videre. Og lige pludselig, da krisen kom, så udviklede der kom mange flere til, men der blev bygget meget mindre. Og det er enormt svært at forudse, når man står i det i 1950, fyldt hovedstadsområdet en større andel af befolkningen. Ikke bare Københavns Kommune, men hele hovedstadsområdet fyldte en større andel af befolkningen, end det gør nu. Og så faldt det voldsomt i nogle år, og nu stiger det så. Og jeg synes bare, hvis man dengang i 1990, da Københavns Kommune var ved at ramme bunden på 464.000 indbyggere, havde sagt, at nu kan vi også begynde at afvikle Københavns Kommune, der er jo nok alligevel ikke nogen, der gider bo her, så havde det jo set lidt dumt ud i dag. Det kan du have ret i. Nu åbner jeg simpelthen op for spørgsmål. Hvis der er nogen, der har et spørgsmål, må man gerne markere, ellers så fortsætter vi heroppe. Man må også gerne gruble over det, og så række hånden op. Fordi ellers så spørger jeg dig, Rune, oven på mange af de her emner, centralisering, arbejdspladser, byudvikling, by- og land, sammenhængskraft, har du gjort dig nogle tanker om, hvordan dine tal vil ramme Danmark? Altså det som jeg ligesom kan se på til fraflytninger fra de enkelte kommuner, det er, at der er en hovedsagelig tilgang til de større byer, Odense, Aarhus, København, Aalborg. Og så kan jeg se, når dem, der ligesom bor der, begynder at få børn, tror jeg, så flytter de ud i kommunerne, der ligger rundt om. Det er der, hvor vi har de højeste facilitetsrater. Det er ligesom, det er de sidste 20 år, det ser sådan ud. Det ved jeg ikke, om du kan ikke genkende til. Så jeg ser ligesom, at der, hvor at der stadigvæk er en vis reproduktion i den danske befolkning, det er rundt om byerne, de større byer, så i Midtjylland. Og ellers så ser jeg i udkantsområderne, og det, som man jo ikke må kalde den, men den røde blå banan, som du har skrevet bøger om, at der ser man, at der falder faciliteten betydeligt. Ikke? Og det er derfor, at det var jo ikke min idé, det var Lars Igum, der skrev i Politikken, den her idé om, at vi så de her affolkede områder, hvor der ikke var noget tilbage, den spøgelsesbyer, kom frem. Men jeg kunne godt forestille mig, igen på meget længere sigt, ikke inden for de næste 10-20 år, men på længere sigt, at vi ser et billede af en affolkning af visse områder, ja, der vil kræve noget afvikling. Så dem, der har det svært, får det sværere? Ja. Og det, man kan sige, det, som der er det vigtigste, jeg har talt til i dag, det er det her med, at vi har det her support ratio, hvor mange er der i arbejdsstyrken i forhold til dem, der er over en vis alder. Ja. Og der var der før i tiden sådan, så dem, der var mellem 15 og 64 år, der var der 7 i arbejdsstyrken, der kunne finansiere en, der var ældre. Det var i 1950. I dag er der 3. Det er der, problemet ligger, og det er den omfordeling, det ligger. Og robotterne kan ikke bare, og kunstig intelligens kan ikke komme og fikse det. Det håber jeg. Ja. hvad hedder det? Kåre, han er jo ikke så bekymret for hverken fremtiden, eller det der med, at indvandrerne ikke vil komme til Danmark. Hvordan tænker du om, fordi du har nævnt i vores forinterview, vores forsamtale her, at konkurrenceelementet om mennesker i fremtiden bliver stort. Fordi alle vil selvfølgelig have de klogeste hoveder, der sagde du tidligere. Det kan vi næsten lige så godt give op på forhånd, bare afløbe dem selv, sådan sagde du det ikke. Men selv skaffe dem.
Tænker du, det bliver et problem at tiltrække de rigtige folk til at forsyne vores land? Ja, så jeg tænker, hvis altså, den vidensmasse, man har i verden, den er ligesom på et eller andet niveau og selvfølgelig vokser den. Men jeg tænker, at de lande, som har en langt større økonomi, end vi har, når det går op for dem, at de skal være attraktive for at tiltrække sig den arbejdskraft, så bliver vi lige små i det spil, hvor vi lige nu ligger rigtig godt i svinget. Vi har en forholdsvis positiv indvandring, også især fra østeuropæiske lande, som jeg nævnte her, og også fra vores store naboland, Tyskland. Så tænker jeg, at på længere sigt, så kan det blive svært, fordi vi kommer i konkurrence med nogle økonomier, som er noget større end os selv. Ja. Alright. Nu er der et spørgsmål. Jamen, det handler lidt om det her indvandring, fordi jeg tænkte på, at der har I indtryk af eller erfaring med, at den her indvandring, der kommer fra de europæiske lande, at den bliver de i landet? Jeg ved godt, man kan ikke skære dem over en kamp, men er der også en tendens til, at efter en vis årrække, så flytter de i virkeligheden fra landet igen? Ja, altså det er et dobbelt billede. Der er en del, der flytter igen. Men det, vi kan se i den sådan fastboende befolkning, er også, at det markant forandrer sig, særligt i de jyske landkommuner. Der er sogne i Nordjylland, hvor det er en tredjedel af befolkningen, der kommer fra østeuropæiske lande. Men det er klart, at mange vender jo hjem. Hvis man tager slagteriet i Ringsted, for eksempel, der er lukket nu her, så var det groft sagt cirka en tredjedel, der var danske medarbejdere, cirka en tredjedel, som var fastboende udenlandske medarbejdere, og så cirka en tredjedel, som kom op især fra Polen i hverdagen, og så tog hjem i weekenden. Og det tror jeg også sådan, for udenlandske arbejdskraft, man kan sige, er generelt, at det er omtrent halvdelen, som forventer at blive her i en længere periode. Det er også en sårbar størrelse med indvandringen der, på nogle punkter. Jamen, det er det bestemt også, og jeg tror, det er også et meget blandet billede. Jeg skal prøve at fortælle det lidt hurtigt, eller sådan, men det er jo for dem, der kommer til provinskommunerne, især fra Tyskland og fra Østeuropa, og så er der i hovedstadsområdet også en stor andel, som kommer fra altså sådan det, man vil kalde expats, som er sådan mere folk i højere lønnede stillinger, og som kommer fra Spanien, Storbritannien, USA og andre lande. Og så har vi fra Indien især i Asien, og Brasilien i Sydamerika også en ret stor del, der kommer for at arbejde. Så dem, der er i hovedstadsområdet, der er mange af dem, der søger det her altså work-life balance, som man har på en anden måde, end man har i. Jeg har selv i min søns børnehave nogle britiske forældre, og de snakker meget om Copenhagen hours, altså det her med, at man kan gå efter 8 timer, det er de ret begejstrede for, når man arbejder i en bank for eksempel. Ja, jeg kan ikke lade være med at tænke på, om den her, den højst uddannede indvandrergruppe, om de har en tendens til at være mere opportunistiske, så de flytter igen, hvis der er muligheder udefra. For jeg tænker, det her med, at man kommer og har en god uddannelse, kommer eksempelvis fra Tyskland, så er der en mulighed i Danmark. Det, at man er den type, der vælger at flytte for det, kunne gøre, at det var lettere at flytte videre ud igen. Og de tal har jeg ikke rigtig set og kunne finde nogle steder, men jeg ved, at der er sådan nogle forskellige beslutningsmodeller for indvandring og udvandring, hvor det her element ligger i. Altså, hvor man kan se det her, at der er nogle ændrede forhold på europæisk plan. Jeg har ikke set det for Danmark, men jeg ved, at det findes. Har du noget? Nej, men ikke specifikt på deres præference, men det er klart, at der er den tendens, at folk, der er højt lønnet, er her kortere tid, der er noget med skattetryk, der er noget med, at folk arbejder i koncerner, som er globale, som har og som så rykker videre til en anden del af de virksomheder. Så det er et blandet billede, men generelt er det bare vigtigt at sige, at vores arbejdsmarked er revolutioneret, hvad det her angår på de sidste 10 år. Altså vi er gået fra ca. 150.000 til ca. 320.000 udenlandske medarbejdere på vores arbejdsmarked. Det er en kæmpe stor forandring, som vi ikke har set måske nogensinde før på det danske arbejdsmarked. Så det går virkelig hurtigt i de her år. Mm. Så er der et spørgsmål hernedefra. Ja. Det er jo lidt paradoxalt nogle gange med de her diskussioner. Altså man, og du var også lidt inde på det, Kåre, det der med, at vi har sådan alarmisme både over for overbefolkning, men også over for underbefolkning. Og under corona, så var vi begejstrede for, at forbruget faldt, og CO2-aftrykket faldt, og sådan noget. Og så bagefter sagde vi, ej, nu skal vi skynde os have julen i gang igen, og folk skal til at forbruge mere, ikke? Altså, noget, der ville jo være rigtig godt for klimaet, det ville jo dybest set være, at vi var nogle færre,
mennesker på planeten. Men det kan jo være svært at håndtere den her. Altså, vi har ikke rigtig indrettet nogle systemer. Det er som om, de melder systemfejl hver gang, at vi forsøger at tænke noget, som ikke indbefatter vækst. Men Kåre, sidder I ikke over på Christiansborg og så snakker om, jamen, hvad for nogle modeller kunne egentlig være egnet til både at kunne omfatte et lavere CO2-aftryk og lavere forbrug af ressourcer og dybest set faldende befolkning, men som samtidig kunne fungere som samfund? Jo, det synes jeg, vi gør. Jeg synes egentlig, hvis man ser på systemerne, forstået som også den samfundsøkonomiske videnskab, så synes jeg egentlig, de er sådan rimelig positive i forhold til at sige, det er ikke et problem, at Danmark har færre. Jeg tror, det er mere over i den sådan kulturelle forståelse af vores land, at man stejler over, hvis vi skulle være færre, end vi er nu. Og jeg kan sagtens se, hvis man tager boligområdet, så vil det da være klimamæssigt en stor gevinst, hvis der var færre. Om så folk ville kræve flere kvadratmeter stadig, selvom vi så blev færre borgere, det kunne godt være, det så ville på en måde udligne. Det er jo det, vi ser i øjeblikket i hvert fald. Desværre jo, at der er ikke nogen stop for, at folk ønsker flere kvadratmeter at bo på. Men det er klart, på det område vil det være en meget stor gevinst, at vi ikke længere skulle brænde tegl og så videre til at bygge nye hus, fordi vi havde det antal boliger, som vi havde brug for. Og på samme måde er det jo nok også med transport eller fødevarer og andre ting. Så jeg synes, altså, det var også derfor indledt med at sige, er der et problem eller er der ikke et problem? For mig er problemet der, hvis vi på en eller anden måde bliver nødt til at sætte vores samlede model, samfundsmodel, ud af kraft. Det vil jeg være ærgerlig over, fordi jeg synes, det er det, som også vi er med til at bidrage til verden, en inspiration for, hvordan man kan have et samfund, der er relativt lige, med relativt lige muligheder for folk. Ja, altså det, som jeg italesætter, for lige også at svare på det her, det er, altså på samme måde som at klimakrisen, som vi kalder den, klimaproblemerne, det er faktisk et midlertidigt problem. I evolutionær tid er det ikke noget problem. Der er vi lever en istid. Så på længere sigt løser sig, men det har nogle kæmpe problemer for os som mennesker på jorden, på jordkloden lige nu. Ikke? På samme måde har den her ændring i befolkningsstrukturerne en konsekvens på så lidt kortere sigt også, ikke? Ligesom klimaproblemerne har. Og det er det, jeg i tale sætter. Så det er ikke for at sige, altså selvfølgelig vil det være sådan, at hvis der er færre mennesker på jorden, vil vi lave et mindre klimaaftryk, som vil have færre konsekvenser for os på den korte evolutionære bane. Ikke? Så det, jeg er fuldstændig enig i, at det er jo noget, man skal italesætte, og som man skal se i den sammenhæng. At man kan ikke udelukke det ene og det andet. Der er jo også den mulighed, lad os nu sige, at biologien spiller ind. At de petrokemikalier, der er blevet produceret ud fra de fossile brændstoffer, der er skabt for vores klimakrise, kunne måske også påvirke vores fertilitet. Altså jeg ved, at for eksempel i min jagt derhjemme er der Gore-Tex, det er PFAS, ikke? Som er en af toppen af isbjerget, vi snakker om i øjeblikket. At det kan også være en af grundene til, at vi ser den her faldende fertilitet. Vi ved det ikke. Der er ikke rigtig nogen derunder. Det er nærmest naturen, der regulerer os. Det er jo ikke til at vide. Ja, præcis. Lemming-effekt. Right. Der er et spørgsmål her, og så et spørgsmål der. Jamen, mit spørgsmål er i familie med det, du siger, fordi klimaproblemer og andre problemer. Vi har set den rapport, der nu er kommet om trængselsproblemer i hovedstadsregionen, og specielt i Københavns Kommune fremover. Og derfor så tænker man, hvorfor står der i alle planer, man læser, vækst, nu er der puttet grønt foran, men det er jo lidt det samme, man mener. Vækst, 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 vækst. Og samtidig kan vi se det her med befolkningstilvæksten. Hvorfor ser man ikke det som en gylden mulighed for måske at redefinere, hvad der ligger i vækst? At vækst ikke nødvendigvis er arbejdspladser for enhver pris, men kigge på, hvordan laver vi det klimavenlige samfund. Det ville være fantastisk, hvis I jeres samfundsplanlægning begyndte at arbejde med nogle scenarier, der indtænkte, kan man sige, det håb, der også ligger i, at vi bliver færre. Nej, men lige nu er det jo for det europæiske kontinent ved at løse sig selv. Vi vækstmæssigt sakker vi langt, langt bagud i forhold til Kina og USA. USA er næsten dobbelt så stor økonomi som EU, og vi var større end dem lige op til finanskrisen. Så på den måde kan man sige, jeg tror bare ikke nødvendigvis, at jeg tror ikke, vi bliver bedre i stand til, jeg tror ikke, den økonomiske og samfundsmæssige dynamik er på en måde, hvor at hvis vi får mindre vækst, og dermed jo også skaber større velstand for dem, der har velstand nu,
Det er jo en af Thomas Piketty's klare konklusioner. Altså, når der ikke er vækst, så betyder det, at dem, der sidder på ejendom især og aktieaktiver, at de får lov til at spille en endnu større rolle, mens at dem, som kommer nedfra, kan man sige, får endnu sværere ved at komme op. Og jeg tror ikke nødvendigvis, at den gruppe af folk, der besidder økonomien i det her land, at de så kommer til at dele det ud eller at investere dem nødvendigvis i den grønne omstilling. Jeg synes, der er en fejlslutning i logikken om, at mindre vækst automatisk betyder mere grøn omstilling. Hvis vi ser på USA for eksempel, som har meget stor vækst, så investerer de kæmpe store milliardbeløb i grøn omstilling nu, i at deres virksomheder skal blive bedre til at håndtere det. Og det sker jo samtidig, mens vi i Europa sakker bagud og også bliver dårligere til at håndtere grøn omstilling. De virksomheder, vi har blandt andet i Danmark, men de står dårligere i konkurrencen, end de gjorde for 10 år siden. Så jeg er ikke sikker på, at jeg er enig i, at vækst og grøn omstilling nødvendigvis er modsætninger til hinanden. Ja. Vi iler lige videre til en kommentar mere. Det bliver desværre den sidste kommentar hernede fra. Ja, hej. Jeg har et spørgsmål, eller en kommentar. Nu må vi lige se, hvad der kommer frem her. I forhold til fertiliteten. Og det må gerne være kort. Jeg skal prøve at gøre det så kort, som jeg kan. Fordi at, hvorfor er det, at vi ikke får flere børn, som det er, at vi gør? Og jeg er jo en af de her småbørnsforældre. Jeg har 2 børn, 1 på 3 og 1 på 1 år. Og jeg synes også, at det er rigtig, rigtig hårdt. Og jeg synes faktisk, at det er så hårdt, at jeg tilbage i december måned, jeg sagde mit arbejde op. Vi er 2 derhjemme på fuldtidsarbejder, og jeg kunne bare mærke, at hvis det var, at jeg fortsatte i den situation, som jeg var i der, så ville jeg brænde ud. Og jeg synes, at nu er jeg så gået arbejdsfri i 2 måneder, det er dejligt lidt ligesom at kunne lade op igen, men jeg synes, det er svært at finde vej ind på arbejdsmarkedet igen, når det er, at jeg egentlig stadigvæk skal kunne imødekomme at være småbørnsforælder, jeg gør det kortlads, og få mit liv til at fungere. Så jeg tror, at mit spørgsmål, det går på fertilitet og trivsel og økonomi. Altså, jeg synes, at der skal kigges på nogle sammenhænge der. Dem, der får flest børn i dag, det er de højst uddannede i Danmark. Det har ændret sig. Jeg mener, at en ressourceomlægning, så at børnefamilier, dem, der bidrager med mest af ressourcer til hele samfundet, det ved vi, 2,6, hvor at en, der ikke har fået børn, 1. Så altså rigtig meget mere bidrager der med. Der burde være en ressourceomlægning. Og så burde det også være sådan, at det, at man går hjemme med børn, det er en del af en ledelsesuddannelse. Så din karriere er sikret som leder, når du først har haft de her børn, for hold da op, så skal man administrere og holde styr på mange ting samtidig. Ikke? Ja. Super, Rune. Har du en kort kommentar til det også? Nej, jeg vil bare sige, nu var der diskussionen før omkring, hvorvidt vi har det hårdere som forældre, end man havde tidligere. Jeg tror, det er svært at gøre op. Jeg tror, det er nogle andre udfordringer, vi har, som du også beskriver. Altså, da mine forældre havde børn, der var det jo mere sådan med, at folk var arbejdsløse eller gik på tvangsaktion og sådan noget, hvis de havde en gård. Nu er det jo nogle ting, der handler om det tryk, der er også rundt om os. Og det er klart, det bliver vi nødt til politisk også at finde nogle måder at håndtere det ind i. Jeg runder af nu med et kort spørgsmål til erhverv, som er et stort utangende spørgsmål. Og du får det første, Rune. Hvis du er statsminister, helt kort, hvad vil du gøre med alle dine prognoser? Hvordan vil du handle? Hvad var det væsentlige, du vil gøre, hvis du er statsminister og har den indsigt, som du har? Altså, jeg vil starte med i min nytårstale og i talesætte, at vi skal give behandling, fordi det er det, jeg kan håndtere. Og så derefter så vil jeg få undersøgt, hvad er det, vi skal dreje på for at øge den her fertilitet, vores egen reproduktion i Danmark? Hvad er det, der er galt? Fordi jeg mener, at, og som går også i talesætter, at det ikke er etisk korrekt, at vi ligesom tager de unge mennesker andre steder fra, fordi vi ikke selv kan lave dem. Og tak skal du have. Det sagde statsministeren faktisk. Ja, det ved jeg. Det var halvvejs. Ja, det. Ja, det var næsten snyd, du ja. Kiggede efter. Kåre, du får simpelthen lov til, og den er lige så utaknemmelig, at konkludere på den her overskrift, og dermed opsummere arrangementet. Hvor skal vi bo og arbejde, når befolkningen skrumper? Jamen, jeg tror, man skal bo og arbejde der, hvor der er økonomisk mulighed, altså hvor der er mulighed for at få job, og så vil der være nogle dele af landet, hvor der vil være færre borgere, og det tror jeg, det er sådan, det oplevet, det er vi jo, det har vi jo allerede nogle erfaringer med nogle steder fra, det tror jeg, det betyder ikke, at det er et dårligt sted at bo, fordi der bor færre, end der gjorde for 10 år siden, og det tror jeg ligesom, vi skal indstille os på. Man skal tage det, som det kommer. Ja, ja. Ja, godt. Altid også. Med disse ord vil jeg sige, tusind tak til jer to, fordi I vil være med. Tak.
Okay.